Hej og velkommen til Lego-quizzen. Og i dag er det Lego som vores sponsorer. Nu har jeg nemlig fået besøg af krigeren Bent. Men ellers, lad os starte showet. Lad os starte med vores første deltager. Han kommer fra det vilde vesten. Ej, jeg ved faktisk ikke, hvor han kommer. Han hedder nemlig Peter. Det er jo en kæmpe hånd til ham. Velkommen. Mange tak. Hvorfor meldte du dig egentlig til det her program? Jeg følte, at det var her, jeg skulle vinde pengene. Og nogle Lego-klodser også. Ja, og det er nemlig Lego-klodser og masser af penge, man kan vinde. Men nu skal vi så anden deltager ind til banen. Lad os lige gå herover af. Nu håber vi, at han får en værdig modstander. Lad os se på det.